Karen, du har faktisk slet ikke tid til at stå her under hovedet. Nej, har du det? Nej, ikke rigtigt. Det bliver kun i dag, tror jeg nok, at jeg kommer. Hvad er det, du er i gang med? Jeg er i gang med at lave fede. Og det er faktisk det eneste, jeg overhovedet laver. Jeg laver ikke andet. Og derfor så synes du også selv, at du måske var sådan lige, ej, var du nu klædt ordentligt på i dag? Jeg kommer lige på studiet. Jeg nåede lige at få nogle andre sko på og noget, et eller andet på læberne. Og så. Men alligevel så vil du gerne finde tid til mode. Hvorfor? Jeg skal jo mode. Altså, jeg synes, det smager sjovt, og det smager spændende. Og det griner nok at komme ud og se noget. Også fordi det er ret specielt lige med sådan noget her med modeshows. Fordi at det er bare to rykker og en aflevering, ikke? Og den skal bare sidde der. Det går lynhurtigt. Det er jo ikke sådan, nå okay, andet sæt, der gik det godt. Altså, det er jo bare lige på hårdt. Og så skal der ligesom levere. Det er altid meget ekstraordinært, synes jeg. Hvor at der bliver holdt nu for eksempel, at vi er i kvartet. Eller hvor det er noget, der skal være. Og så sidder du selv i studiet og skal lave plade. Mm. Går du også til modeshows for at blive inspireret af, hvad for noget søj du selv kan få, når du skal se ud af de koncerter? Selvfølgelig. Ja. Selvfølgelig gør jeg det. Altså, jeg tror, at alle, som interesserer sig lidt for mode, der er det jo også lidt af din mekka at komme og se alt muligt forskelligt tøj, og man kan blive inspireret af det på forskellige måder. Ikke? Men selvfølgelig. Det kan også være hår, og det kan være hvad som helst. Ikke? Og hvad er det for en plade, vi skal høre fra dig? Jamen, det bliver mere elektronisk. Der er ikke mere sweet love end R&B. Det er rimelig hårdt. Og det glæder vi til, hvornår er det? Jeg kan ikke sætte nogen dato på, men det bliver snart. Vi holder øje med dig. Ja, godt. Og god mode. Tak alligevel. Tak.